Assalamu alaikum. Hej og velkommen. Vi læser videre sammen fra Biernes kapitel, vers 69. Og det lyder sådan her. Bismillahirrahmanirrahim. I Allah den nøjes og barmhjertiges navn. Wa awha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari mimma ya'rishun. Og din herre åbenbarede bien. Byg huse i bjergene og træerne og i de ispalier, som menneskene rejser. Thumma kuli min kulli thamarati, fasluki subula rabbiki, dhulalan, yakhruju min butuniha sharabun, mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnasi, inna fi dhalika la ayatan li qawmin yatafakkarun. Spis så af alle frugter, og følg din herres vej, som er gjort lette for dig. At deres maver kommer en drik, mangfoldige i farve og art, hvor i der er lægedom for mennesker. Se, her i er der visselige tegn for et folk, som vil tænke efter. Wallahu khalaqakum, thumma yatawaffakum, wa minkum man yuraddu ila ardhalil umri, likay la ya'lama ba'da ilmin shay'an, inna allaha alimun qadir. Og Allah har skabt jer, og derpå lader han jer dø. Og blandt jer er der nogle, som drives til den værste del af livet, nemlig alderdommen, så at de ikke ved noget mere, efter at de dog har haft viden derom. Sandelig, Allah er alvidende, almægtig. Wallahu faddala ba'dukum ala ba'din fil rizqi, famal ladina fuddilu biradi rizqihim ala ma malakat aymanuhum, fahum fihi sawa'un afabinyamatillahi yashhadun. Og Allah har udmærket nogle frem for andre i henseende til denne verdens underhold. Og dog vil de, som er udmærket i så henseende, ikke give tilbage deres underhold til dem, som deres højre hænder besidder, nemlig deres slaver, så de kunne have lige andel deri. Vil de, der fornægte Allahs nådegave? Det var det på gensyn.